København har fået rigtig mange cykler. Det er vi glade for i SF. En cykel larmer ikke, en cykel forurener ikke, en cykel fylder ikke noget, og så er det sundhedsfremmende i sig selv at cykle. Men det betyder også, at vi på vores cykelstier har alt for mange cykler. Nogle føler sig utrygge. Nogle mener, at det er kommet til at minde om de rene motorveje. Det skal vi have gjort noget ved. Vi skal have bredere cykelstier. Vi skal forkæle cyklisterne. De larmer ikke, de fylder ikke noget, de forurener ikke, og så er det sundhedsfremmende i sig selv at cykle. Derfor går SF til valg på forkæle cyklisterne, bredere cykelstier, bedre parkeringsforhold og færre biler. Vi skal generobre vejarealet til cyklister og til gående. Det er SF's politik i København. Det kunne være så godt.